plan sad helt for mig selv i min seng, helt hapsel i sad. Var i zoom med en god gang show, til jeg begyndte at tænke, hello fuck alt det her. Fik et tegn op fra oven, skulle tage mig sammen, ikke var dogen. Så vidt muligt hold mig til loven, og siden der var det bare ro. Jeg på jagt efter alting, fra en 20 kvadrat, fra en junkie by, hvor de største drømme ikke kan passe ind. What the fuck? Fisketorvets vogter. Damn. Skal jeg lige fyre en kickflip her? Klar kickflip. Nej, det kan jeg ikke. Ikke længere. Nå, videre. Største hul på fucking dansk jord, hvor du helt normal, hvis du en galning. Jeg fra den hvide by, 85-2, holder sauer på, jeg ikke en stolt en. Men den lærte mig alt det, jeg ikke skulle være, så i princippet lærte den mig alting. Husker min mamma på en fucking cykelbror, man, jeg får tår i øjnene, bare jeg tænker på det. Det er klart, jeg spytter på kommunen, for bror, jeg husker, da de prøvede at putte lænker på en. Vil lyve, hvis jeg sagde til jer, at jeg aldrig nogensinde følte, at jeg hænger på en. Elsk din magt, det man kunne blofte dig selv i skallen, hvis du overvejer vand dig fra en. Husk at dækker, det var fucking empire, selv tror du selv, at jeg vil bytte med dig. Kommer direkte fra, du kender den, bror, jeg er helt fucking junglen med mig. Dem der ved det, dem der ikke gør, kommer til det, for det er sådan landet ligger. Folk vil vide, hvor man er fra og fører. Jeg er fra en junkie by, hvor piller poppes dagligt, det er en fast rutin at være blæst. Sufi, det er en medicin, og geografisk er min fucking by placeret på en næs. Bror, man er det skæbne, er den bare dum til døden, er det værd, man for sig selv. Vil du dø af ensomhed, eller? Jeg tager ikke på den her. Den står for godt til det. Overdosis, det er de to valg, du kan være. Men tingene, det er fint nok nu. Fuck os mig, bare så længe hele min familie, den smiler nu. På trods af min madres pappa ikke er med os længere, for en hviler nu. Har så mange ting på mit hjerte, det er ikke nemt at få ud, så jeg rimer nu. Så du kan ikke lide mig nu. Husk en dækker, det var hektisk. Det var dækker, man var broke. Aldrig længe efter exit. For jeg vidste, at der var håb. Husk en dækker, det var hektisk. Det var dækker, man var broke. Aldrig længe efter exit. For jeg vidste, at der var håb. Så vi måske kan se, så vi skulle nå langt med stilleraceren. Da jeg fik stilleraceren først, så den sådan her ud. Og nu ser den sgu sådan her ud. Og vi har lige taget forhjulet af. Både fordi vi skulle have den derop, men også fordi vi både skulle have forbremsekaliber og forbremseskive af. Så har vi lige fået givet den en maling. Altså det ser ikke helt perfekt ud, men jeg kan godt se, at der sidder rust indenunder og sådan noget. Men det ser meget bedre ud end før. Og så har vi fået sat håndtag og konsoller og gaskabel. Jeg mangler lige at sætte bagbremsekabel til, men det tænker jeg godt, når jeg får blokken. Og så har jeg fået sat tanken på. Der er sgu ikke rigtig mere gevind i de der nogen, fordi den havde brændt. Det blev bare lige til stort set to strips til hver. Og den sidder sgu rimelig godt fast. Den kan bare ikke lige huske fra, så det er sgu fint. Der sidder lige en skru i med det. Og der er sidestøttefod på, hvilket også er super dejligt. Vi skal ikke til at gå ud og bruge penge på det. Den fungerer sådan lidt. Ja, vi har fundet noget med fjederen, for der skulle normalt sidde sådan en kant her, eller sådan noget, sådan en papegøjehaløj, så det var fjederne, vi sidder på. Men det finder jeg ud af, for det er der på den her cityfod, der er på den her CP Oliver. Jeg ved ikke, om I kan se det, men den sidder lige der. Så det er perfekt. Jeg ved ikke, om jeg sætter den over. Og så har min kammerat, han har en spassebeskytter til mig, som jeg også får med, fordi jeg fik stillet uden styr. Jeg blev tilbudt at få det med styr eller uden styr, og så sagde jeg bare uden styr, men så vil jeg gerne have spassebeskytter med, hvis den er der. Det fik jeg så, men jeg kan ikke finde den, men det prøver vi at finde ud af. Og så har jeg fået et sæde, jeg får lov til at låne ind til at få penge i min kammerat, som jeg skal give en eller anden pris for, det finder vi sgu ud af. Og så mangler jeg egentlig bare tændspol og CDI, som jeg skal ind og købe her nu.
Og så det eneste, jeg mangler derefter, det er faktisk bare blokken, og så få smækket tunet i, så min stillerace er faktisk kørende. Når vi er nede, bror, de elsker det. Ingen respekt her for tiden, bror, man ved du, hvem du snakker til. Men det er fint, lad den gøl på, så længe jeg har min blotte med. Det er bare et fucking opkald, vi er under fem. På så længe jeg har min blotte med. Vi har hjerte ligesom løver, så vi er umulige at tæmme. På så længe jeg har min blotte med. Lige meget hvor højt vi kommer, bror, der er ikke nogen, der bliver glemt. På så længe jeg har min blotte med. Vi bruger det inkrevet i blod, det her, det er permanent. Hvad kan den her, betjent? Giv den noget! Baghjul! Hvad kan den? Ingenting. Hvad om vi kan bytte motor? Sæt den i to. Er det klistermærker? Åh, jævla! Jeg kan ikke mine alligevel. Tak, hvor er det godt? Ja, så var det godt. Så var Sjønne fucking tæt. De er Sjønne. Åh, shit. Køber sig bag. Jeg skulle da bare følge sammen. Du har samme tænkt i hvert fald dengang. Men når man ændrer fjes, glemmer hvor man kommer fra. Flyt til mørk i 100 fucking 80 grader væk derfra. Det her det ene vejene, som du ikke kan gå i. Så længe jeg har det god, så har jeg noget, som jeg kan slå i. Prøv